Altså, da vi skulle have lavet nyt køkken, så var det jo sådan, at vi var nødt til at finde ud af, hvad skulle vi have. Og det er kæmpe, og jeg havde i lang tid gået og revet udklip ud af blade, og det kunne jeg tænke mig, det skulle jeg have. Men som sagt, 16 kvadratmeter, det er alligevel begrænset, hvad man kan have. Altså, når man ser fladen, så tænker man måske ikke lige, der er skab her, men det er der. Vi har jo fået det, fordi at vi gerne vil udnytte pladsen rigtig godt. Og så nu er det blevet det hemmelige slikskab, så okay, der er krydderier på toppen, men så er der altså slik hernede. Og det er godt, det er hemmeligt, for så får man ikke lige fat i det til daglig. Nå, men en anden ting, det var, når vi nu skulle have lavet din visekøkken, og vi skulle smide penge efter det, så har vi også bestemt os for, og det gjorde vi inden, at det bare skulle, altså det skulle koste det kostede i forhold til, at vi ville gerne have det så lækkert som muligt. Så da vi skulle finde ud af, hvad der skulle være inde i skufferne, så fik vi selvfølgelig lavet sådan en her, så det passer til bordpladen. Altså, så når man åbner skuffen, er det bare lækkert. Så det er faktisk en fornøjelse hver dag, når man åbner den der, og så er bestikbakken den samme som bordpladen. Og så er der en anden detalje, jeg er rigtig glad for. Man trykker bare på skab, så åbner det. Og så er der skufferne i skabene, det er jeg også rigtig glad for. Det er simpelthen sådan en smart udnyttelse af pladsen, fordi her kan der simpelthen være rigtig meget, og man kan få fat i det allerbærst. Sådan var det aldrig et gammelt københavnerkøkken. Der skulle man rave ind bagerst i sine dybe skaber, og man kunne ikke finde et skid. Det er også smart, hvis man står og har meget fedte fingre eller gang i alt nu, så kan man altså også lige sådan her trykke med røven, og så åbner det.